Så er jeg kommet hjem. Det er dejligt. Jeg sov næsten i toget, men så gik jeg fra stationen og plukkede blomster til mig. Bare fordi. Og så har jeg spist noget mad og taget nogle smertestillere. Jeg er ret træt, men man har det sådan overordnet set ret godt. Jeg fik lov til at lufte lidt. Altså ikke have noget på, inden det var, jeg tog afsted fra klinikken. Og så gav hun mig en af de her under beigefarvet på. Og så den her, tidligere har haft 2 af dem her på. Så det er ikke lige så stramt, som det var i nat. Så det kan jo være noget af det der væske, der sidder derinde. Det er sådan at flytte lidt ud, og det er det, der gør lidt, der er lidt ømt nu. Men det er også rart, at den ikke er så stram, det er meget nemmere at trække af. Jeg havde håbet på, at jeg skulle ligge og tjene en hel masse, mens jeg heler. Men jeg har jo ingen luft. Så efter jeg havde spist, så var der mad i maven. Og, hvad hedder det? Og elastik på her, der var ikke plads til at trække vejret nogen steder. Så jeg skal ikke spise mig sådan 100% mæt. Jeg skal spise mig 70% mæt, eller skal jeg ikke trække vejret. Huden hiver her og her. Jeg har lige taget en masse smertestillere, så det gør ikke ondt lige nu. Man kan godt mærke sådan, som om huden ikke er elastisk nok, eller der er et eller andet sådan væske indenunder. Men ja, det er sådan, jeg ser ud lige nu. Og jeg går sådan lidt gingerly. Det føles usikkert ikke at have forbinding på, så jeg kan godt løfte armene hertil. Så er det ikke sjovt. Hertil kan jeg godt tage dem herop, så har jeg ikke lyst til at tage dem herop. Men altså, når jeg har forbindingen på, så holder det hele sammen, ikke? Lige nu der føles det sådan lidt. Hvis jeg gør noget som helst, så går det op, så springer det eller sådan noget. Og så er jeg herovre, det ved jeg ikke lige hvorfor. Det kan være, at det er nogle af de mavemuskler, jeg bruger, når jeg skal op. Det var noget af det bedste ved den der hospitalsseng. At når man skulle op og sidde, så kunne man så lige køre ryggen op først, så var der ikke så langt op. Men når jeg lægger mig ned i sofaen her, så det kan den ikke. Så skal jeg enten finde ud af, hvilke mavemuskler det er, jeg skal bruge, uden at bruge brystmuskler, eller om jeg skal sådan prøve at trille op på siden og ned på gulvet. Det har jeg ikke prøvet nu. Nu skal jeg have girdle på igen. Bånd. Jeg har ikke fundet et godt dansk ord for det. Altså de sagde på klinikken, at jeg skulle have sådan nogle her på til at starte med. Så er man sådan nogle basically kæmpe plastre. Så jeg ikke bløder på den der. Og så har jeg sådan noget hudtape. Eller noget her. Ja. Så nemt ud, at de gør det. De giver det selvfølgelig også på mig. Nu skal jeg gøre det på mig selv. Med T-Rex-armene. Så det. Jeg kan ikke nå længere. Så er det en anden. Så. Den er allerede blevet lidt snasket. Lige der. Kan vaskes ved 60 grader. Ikke tumpes. Okay. Man skal heller have den der dims der ved armen. Den der. Det går ondt. Men også den anden dag, når vi er om hun. Nej, kom her. Ja. Så er jeg så klar. Eller skal vi have en morfinpille til at sove på. Første nat hjemme. Det er sådan, jeg ser ud nu. Det strammer her
Strammer her. Det bløder næsten ikke mere. Jeg havde lidt på den her. De der blå pads, jeg havde på. Og så lige klistret. Det må være meget godt lige at vaske det lidt. Jeg har levet et bad. Helt selv. Det sværeste, det er sådan den her bevægelse. og så undervask hår, ikke? Og det hele det foregår sådan lidt langsomt. Jeg har også stadig, der er så meget spænding på huden her, så jeg har mest lyst til at gøre den der vej. Jeg har lige taget nogle gange piller mere smertestillende, så jeg tror, jeg falder i søvn på sofaen igen lige lidt til en lydbog, og det er også godt. Så keder jeg mig ikke så længe, jeg sover. Det er sådan, jeg ser ud lige nu. Jeg vil lige komme lidt tættere på. Lyset til gengæld ikke så godt. Det skal nok blive godt. Mit humør er stadigvæk mestendels godt. Jeg har sådan lidt stadigvæk, what the fuck har jeg gjort med min krop, ikke? Også fordi jeg er så træt og groggy. Altså jeg sover og spiser og skider, og det er det. Totalt lille babyagtigt. Og jeg kan jo rigtig godt lide at bevæge mig. Jeg kan rigtig godt lide at trække vejret. Og det kan jeg ikke særlig godt lige nu, og det er træls. Rigtig træls. Og så også fordi min mave er så udspillet. Jeg har jo haft en del maveproblemer ellers, sådan IBS, irritabel tyktarm. Men det her det er anderledes. Det er blevet meget mere spændstigt normalt her. Det er dejligt. Jeg er mest øm herinde. Og så har jeg blå mærker her. Og af en eller anden grund har jeg også blå mærker hernede. Jeg ved ikke om de vippede mig, eller hvad de gav mig forbinding på eller sådan noget. Men det begyndte at føles mere normalt. Og så tror jeg nok, den ene af de smertestillere, jeg har fået, har givet mig helt vildt ondt i maven. Det er rigtig øm. Her. Og jeg tror, det er sådan noget irritabel tyktarm, stod der i indekssedlen, at det godt kunne give. Så nu prøver jeg at lade være med at tage den, og så kun tage Panodiler, og så se om min mave får det bedre. Men det er virkelig, virkelig, altså, jeg er da ikke helt så oppustet mere, som jeg ellers har været, og det er rigtig rart. Der er sådan kommet lidt ro på. Det der med at tage elastik på. Der er sådan noget velcro her, som sidder fast på alt det andet. Og så jeg huske, hvad jeg gør. Og hvis den var 20 cm kortere, ikke? Så havde jeg ikke den her i den ene armhul, og den her i den anden armhul. Så den her, så er den temmelig langt ind i armhulen her. Og så bare hive til. Men så skal den sidde så højt op som muligt. Se. Og så stramt til. Så. Og så sætte den der en lille smule ned. Heroppe, det heroppe. Sådan så den ikke går og krasser. Og så kan vi lige prøve at flytte den lidt opad. Så sidder den godt igen nemlig. Så kan den sidde der 12 timer mere, indtil jeg kan lufte igen. Tada! Det er nu en uge siden min operation. Og nu ser jeg sådan her ud. Og skal lidt tættere på. Der er stadigvæk sådan lidt blå mærker her, som er blevet gul. Det er en lille smule stramt. Jeg har lige været i bade, så det har været 20 minutter siden, at jeg tog elastikken af. Men det føles godt. Jeg skal stadigvæk være temmelig forsigtig med, hvad jeg laver af bevægelser, ikke? Det gør ikke ondt mere. Jeg tager ikke smertestillere mere.
giver nogle gange lidt ja herinde. Hvis det er, jeg laver et eller andet. Når jeg skal op fra at have ligget på ryggen og trille op på siden. Det, der har været værst, sådan smertemæssigt i løbet af ugen, har været min oppustede mave på grund af, tror jeg, antibiotika og smertestillere. Så jeg tror, grunden til, at jeg helst ville bevæge mig sådan her, var ikke så meget, fordi jeg havde skåret op her, men fordi det simpelthen gjorde så ondt i maven hernede. Så nu er jeg færdig med antibiotika, og jeg har ikke brug for smertestillere mere, og så er jeg begyndt at tage mælkesyrebakterier og husk, det der fiberhusk. Og min mave har det meget bedre i dag, end den har haft det ellers. Det er meget nemmere at bevæge sig, det er meget nemmere at trække vejret, så det er rigtig dejligt. Jeg glæder mig til at få tapen af. Der går en uge mere, før jeg skal over og have den taget af. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, der er mørkt her stadigvæk. Men jeg går ud fra, at det bare er mørkt og sådan noget størknet blod, så det går nok. Men altså, der er lidt ømt, men det gør ikke ondt, når jeg trykker. Så jeg tror, jeg heler rigtig godt. Det føles sådan. Jeg kan godt mærke, at der sker noget, der føles sådan lidt koldt, sådan lidt sitrende, når der jeg bare ligger og mærker. Men jeg går ud fra, at det er sådan, det føles, når man heler. Så jeg vil godt mod. Det er dejligt.